Velkommen til Tyre. Ja. God aften. Først vil jeg lige spørge jer, om det ikke har hjulpet lidt derude i stuen, det der kæresteprogram. Bedstemor synes, der er ved at gå lidt forår her i efteråret. Det er ret skønt. Og det er jo nogle gode program, vi sender. Og jeg, der ikke har set det i mig, så jeg ved ikke, hvad I vil gøre. Så kan I gå uden kæreste resten af jeres liv. Okay, jeg vil også gerne sige tak til alle de breve, I sender herind. Det er virkelig skønt. Lige i øjeblikket er jeg ikke den bedste svarskriver. Jeg skriver altid svar, personligt svar tilbage, og jeg skal bare blive ved med at komme med forslag og alt muligt. Men lige nu er jeg ikke så god til at sætte mig ned med de der 600 breve og svare på dem. Så I må lige have lidt tålmodighed, ikke? Og lad være at stå og spytte på skærmen. Jeg kan godt se, at I står og spytter, der er fire der i Hobro. Lad være med det. Fordi ja, I skal nok få svar. Okay. I aften handler det om splatter, og jeg ved altså ikke rigtigt, hvad det er. Jeg har selvfølgelig forberedt, men nu skal vi se nogle frygtelige klip, og jeg vil gerne advare jer ude i stuerne. Det er nogle frygtelige klip fra Motorsavsmassakren. Hej så længe. Velkommen til Sønderjylland. Hvad synes du om det, vi lige har set? Jeg kunne næsten ikke se noget. Men drømmer, nej, fordi det var så sort, sådan, drømmer du om, at der kommer sådan en stor mand med en motorsav og barberer dine ben? Nej, det gør jeg. Nå, har du nogen børn? Ja. Må de se sådan nogle film? Hun er ikke så stor endnu. Men må hun, når hun bliver større? Altså, det ved jeg ikke. Det har jeg ikke rigtig taget stilling til. Du har ikke sådan sat nogle regler allerede, når du tænker, at hun må ikke sætte blod? Og... Nej, men altså, jeg kan heller ikke, jeg kan ikke så godt selv lide at se det, så... Nej. Nå, så det vil sætte grænsen. Har du børn? Ja. Må de se sådan noget? Ja, det må det godt. Og du er heller ikke selv, forarvet over sådan noget? Nej, det synes jeg ikke. Du synes, det er godt, når blodet ruller hen ad gaden? Lige hen ad gaden. Men ja, hvad med den en stor monster, der står der, en skrækslagen kvinde, der er ved at blive savet stykker af en motorsav? Ej, det er ikke lige behageligt at se. Er det noget, du vil se lørdag aften? Ja, hvis det ikke er andet i fjernsyn, så. Nej, hvad synes du om det? Jeg synes, det er ulækkert. Simpelthen. Virkelig ulækkert. Altså, der er også nogle seksuelle overtoner lige det der, vi så. Jeg synes, det er ægelt. Mm. Men ophidser det, siden du kunne få øje på det seksuelle? Nej, men jeg synes bare... Nej, jeg synes faktisk, det er rigtig grimt. Jeg synes ikke, det ser... Nej, jeg synes ikke, heller ikke, det er ophidsende. Mm. Men er du sådan vred over det? Nej, jeg er ikke vred. Jeg synes bare, det er ulækkert. Det skulle ikke forbydes? Nej, jeg tror ikke, man skal forbyde noget. Det tror jeg faktisk ikke. Så vi fortsætter med at sende det hver lørdag, fredag, lørdag, søndag, mandag, tirsdag. Hvad laver du, Allan? Jeg er ved at lave et sår på en person her. Et sår? Ja. Jamen, du skulle det nok sige, må jeg se. Jeg prøver at få ham til at se rigtig voldsom ud. Hvordan, hvor får man den uddannelse hen? Altså, man kan tage den i USA og England, men man kan også lave noget, arbejde med det selv derhjemme, ikke? Og eksperimentere med forskellige stoffer. Jeg ved godt, du hedder Gordon, men altså... Du får ikke lov til at sige noget, det er jo også næsten død, kan jeg se. Hvad er du fejler i dag? Jeg tror, det er trafikuheld. Trafikuheld? Det er ædvendig voldsomt. Allan, hvad er det, du gør ved ham? Først så har jeg lagt et stykke gummi, der skal illustrere noget kranie.
Og så går jeg ude med noget gelatine, altså husblas, som jeg varmer op, og så lægger jeg det simpelthen på huden og strækker det ud i sådan nogle strimler, så ligner sener og kød og sådan lidt af hvert. Og så skal det så farves og smøres til med teaterblod, for at få en rigtig effekt. Mm. Det tager lidt tid. Jeg er ikke helt færdig. Og hvis man skal slå op i telefonbogen, hvis man bare lige står og mangler sådan et øje der, hvad står du så under i telefonbogen? Det står under sminkør. Sminkør? Ja. Så har du været på en sminkeskole herhjemme, eller? Nej, det har jeg ikke. Jeg har eksperimenteret selv med det, og så har jeg selv åbnet en sminkeskole. Det vil sige, jeg arbejder sammen med nogle nede fra teaterhjørnet. Ja. Hvor vi har lavet sminkeskole, hvor vi underviste special effects og teatersminkning. Du har også nogle andre ting med, ikke? Prøv at vise dem. Det er også noget, du selv har lavet, ikke? Ja, det hele er noget. Og blandt andet sådan en hånd som den her. Skåre, hvis du kan prøve at holde det. Bedst måned altså ikke meget for det program. Lad være! Du må ikke sige det. Nok er der forår i luften, men så meget forår er der altså ikke i luften af det. Jeg kan. Hold den op mod kameraet. Den ligger og spræller sådan der, ikke? Ej. Puha. Jeg er altså meget enig med dig oppe på publikum, før du sagde det der med, at det er ulækkert. Du skal prøve det selv. Det er bedre end sex. Er det rigtigt? Nå, okay. Det kan være, ja. Og hvad med den der kammerat der? Den her, det er et kranie, som jeg har prøvet at lave lidt mekanik på, ikke? Som kan snakke lidt, ikke? Og øjnene kan bevæge sig. Har den noget navn? Ikke nu. Du våger på opkaldet. Nej, det skal den ikke hedde. Hvad skulle den hedde? Arthur. Arthur, hvorfor skal den hedde Arthur? Det ligner en Arthur. Ja, det er sgu da ikke mig. Hedder han ikke også Arthur? Han hedder Arthur i virkeligheden. Ja. Vi døbte Arthur, den skal i hvert fald ikke hedde sin øve. Og velkommen til dig, Peter. Dels er du chefredaktør men på dit eget blad Inferno, mm-hmm. som handler om splatter. Ja, i hvert fald gyserfilm og horror og sådan noget. Uh-huh. Kan du ikke forklare mig, hvad er splatter? Jeg har aldrig set sådan en film. Ja, altså, det kommer af et udtryk af en amerikansk forfatter, der hedder John McCarthy, der har fundet det her udtryk. Og han siger, at det kendetegner blodet og indvolde, der slasker hen ad gulvet, ikke? Det er, at det splatter. Det splatter hen ad gulvet, ikke? Og det er en af rimelig simpelt. Jeg har taget den her med i førstehjælpskassen, hvis der er nogen, der skal prøve at splatte noget ud. Yeah. Så jeg sidder her med den hele aften, jeg tør ikke andet. Og så siger han, at film, der indeholder blodige sekvenser, for så vidt kan kalde sådan splatterfilmer. Og det går også, altså både fra Motorsats Massacre 2, som vi så klippede fra før, og også henover film som Fatal Attraction. Den indeholder egentlig også splattersekvenser. Nå, den har jeg set. Ja, den var altså også meget uhyggelig. Jamen, jeg synes, den var så uhyggelig, at jeg sådan døde nær skræk. Jeg havde min lille kusine med, det var da nær aldrig gået godt. Men hvorfor skal man se sådan noget uhyggeligt noget? Pusling, nu skulle du være stille, mor, hun er meget interessant. Jamen, altså, det behøver man heller ikke, hvis man ikke har lyst til det, men altså, for nogen så er det jo, altså, det er forskelligt, hvordan det virker på folk, ikke? Men altså, det kan være som at tage en tur i rutsjebanen, og nogen kan måske finde noget dybere i nogle af filmen. Det er også alt efter, hvilke film det er. Det er jo ikke alt sammen, der er lige god. Det kan vi jo hurtigt konstatere. Altså, hvad mener du? At det giver et sug i maven i rutsjebanen? Ja, altså, nogen, der kan lide at se boksekampe, andre, de kan lide at se Arnold Schwarzenegger, ikke? Andre, de kan lide at se gyser og film, og så film, der har noget blod, ikke? Mm. Så. Men nu ser du ret, jeg vil ikke sige kedeligt, fordi du ser dejlig ud, men altså virkelig plain i tøjet, ikke? Jo. Men så jeg forestiller mig slet ikke sådan, at folk så sådan ud. Jeg forestiller mig, at der også var lidt splat over dig. Jo. Hvordan ser folk ud, der læser de blade? Jamen, jeg kan tage masken af. Nej, jamen, altså det der er det sjove ved det hele, det er jo, at folk, fordi de ser en bestemt slags film, eller en bestemt slags film, det er jo ikke, fordi vi kun ser den slags, men fordi vi blandt andet ser den slags, så behøver vi jo ikke at gå og ligne hinanden, vel? Altså. Mm. Alle dem, der ser fodbold, de ligner jo heller ikke hinanden. Næsten. 100%. Ja, okay, det kan godt være. Må jeg lige høre, du går også og holder foredrag på børnebiblioteker om, hvordan man laver de her film? Ja, i hvert fald om, hvordan man laver kan lave det selv, og sådan lidt om, hvordan man laver det rigtigt, ja. Altså lidt over i hvordan ligesom, alderen laver? Ligesom alderen, ja. Bestemt. Og så viser jeg klip for de amatørfilm, jeg har lavet, hvor vi laver de vildeste ting med folk. Hvor gamle er de børn? Jamen altså, det rækker sig. Jeg plejer at sige, at de skal være sådan for 10 år op efter, ikke? Fordi, altså nu er det godt nok min egen film, de er jo ikke så uhyggelige, vel? Men altså, der er der nogle scener der i, som kan godt kan virke uhyggelige for lidt mindreårige, kan man sige, ikke? Så jeg må begynde der hos dig. Ja. Jamen nej, det er jo sjældent, at kvinder kan lide de her splatterfilm, ikke? Det synes jeg ikke, men der er nok flest hankøn, der ser dem. Er det derfor, du ser dem også? Nej, det er det ikke. Altså, jeg har ikke tænkt, og jeg kan godt lide at se dem, det har jeg altid kunnet. Ja. Hvordan begyndte den interesse? Egentlig, da jeg blev hævet ind og se Fredag den 13. og Rædslernes Grønne Ø og sådan en film først. Mm. Men er du ikke, synes du ikke, det er frygteligt, den måde, de myrder på, og de myrder bare løs? Jeg
synes egentlig, jeg synes, det er ret morsomt, faktisk. Morsomt? Hvad mener du det? Jamen, altså, det... Jeg synes, det er ret grinagtigt, egentlig. Mange af de film, de er ret morsomme. Så jeg vil nok indrømme, at der er så Rejsenernes Grønne Ø med zombie, som den også hedder. Der var jeg godt nok ved at skide i bukserne, da jeg skulle forbi en kirkegård, fordi jeg troede, der kom sådan no. Lige pludselig, men jeg var heller ikke så gammel, men... altså, der er forskel for mange gange i splatterfilm, der er de mest af dem ret humoristiske lavet, de ret originale og ekstreme, ikke? Om det skal vi også se en video, du har lavet, når vi kommer tilbage, skal vi se en video, de du sanger inde. Hvordan kan det være, at, hvordan kan det være, at du er ikke kvinde i det der mandunivers? Altså, hvad, det tiltager dig, det mange, du synes, det er imponerende den måde, de myrder på, ikke? Men altså, hvad giver det dig ellers, det der film? Måske jeg godt kunne tænke mig at gøre det. Nej, jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke, jeg har sgu ikke tænkt dybere over det, vel? Altså, det er bare en situation, jeg er i. Har du bedre tænkt noget? Nej, men jeg vil i hvert fald sige, at det kan godt være, at det hovedsageligt er drenge eller unge mænd, der interesserer sig mest for, i hvert fald, hvordan de laver de her ting. Men altså, der er flere undersøgelser, der går på, at det faktisk er mange piger, der godt kan lide at se gyserfilme, som splatteren egentlig hører ind under, kan man mest sige i hvert fald. Og altså, at de ikke interesserer sig for sådan rent for det tekniske, eller for hvem der har instrueret hvad, og hvem der nu har lavet hvilke effekter og sådan noget, det er sådan en anden sag, men jeg tror faktisk, at der er rimelig mange piger, der godt kan lide at se en god spænding i skysefilm. Mm-hmm. Altså, måske ikke dig. Jamen, jeg kan mærke det. Hvad? Jeg kender mange piger, der ser skysefilm, ikke? I må prøve at tage mig med til en pigeaften, ikke? Så jeg kan se. Om lidt kommer vi tilbage med Charlottes musikvideo, som jeg sagde før, og vi kommer også tilbage med Anders. Han synes, TV-avisen er værre end splatterfilm. Hej så længe. Velkommen tilbage til Synøves. Puslingen er, at vi er ved at lave vores egen lille bamsesplatter her. Men nu skal vi se Charlottes band, der hedder Squirm, og vi skal se videoen Nowhere. Wow, rigtig New York-musik, som bedstemor er vant til. Nå, hvad synes du om Charlottes musikvideo? Ja, rent personligt vil jeg nok sige, det er, hvad man kan kalde det, sådan en rimelig hjerneblødning, det der. Hjerneblødning? Ja. Der foregår ikke særlig meget i det. Hvad? Der foregår ikke særlig meget i det. I filmen? Nej, det vil jeg nok sige. Er du splattermand? Overhovedet ikke, langt fra dig. Hvad er du så? Jeg er mere over i det mere gyselige, hvor det mere er, hvad man kan kalde det, fornuft, det der sker i det. Fornuft? Hvor der er grund i det, grund til det. I stedet for alt det der bare smadrer mand fuldstændig af kvinden. Okay. Så er det mere sjovt at... Men det var flot, synes du, ikke? Ja. Ah. Jeg går lige over. Jeg har en anden ven herovre at høre. Pusling, du tager dit bamse der og æder den. Værsgo. Sådan. Hvad synes du om Charlottes video? Hold op med at grine på den måde. Jeg bliver bange. Jeg synes, det var gysligt. Det var gysligt? Den var humsk. Rigtig humsk. Hvad var humsk? Filmen. Jamen, altså, hvad var humsk i den? Det var det bare en... hele. Nå. Hvad var det for en dyr slotte? Det er splatter i det hele taget, det er humsk. Er det det? Ja. Kom lige frem, Pianne. Nå. Det er godt, ja, vi har bare givet en på for sjov. Okay. Du kan ikke lide splatter? Nej. Nå, har du set nogen? Bestemt ikke, nej. Er det ikke noget, du vil lege hjemme på videoen? Nej. Hvorfor ikke det? Fordi jeg kan ikke lide at se sådan noget. Vemmeligt noget. Jeg synes, der er så meget vemmeligt i verden i forvejen. Ja. Charlotte, tror du, verden bliver værre af, at man viser sådan nogle videoer der? Nej, det er jo fiktion. Er det din barndom, du har fortalt om der? Nej, det er det sgu godt nok ikke. Hvad er det, må give udtryk for et eller andet, ikke? Jo, det giver udtryk for, at når man ikke kan overskue det hele, og så egentlig så synger jeg om, at jeg godt kunne tænke mig sådan overdimensioneret gone et eller andet. Og så udrydde alle mennesker, fordi egentlig så er jeg ikke så glad for det store hele mennesker. Noget stat. Men der lå også et dyr dernede, der lavede. Ja, men det er egentlig grund til, at videoen den blev sådan, som det er. Det var egentlig ikke meningen, den skulle være sådan.
Det var sådan nogle fyldbilleder, vi havde, vi skulle lave en live video, men vores bassist, han forstuede foden. Og så måtte vi finde på noget andet, for det kunne ikke være så heldigt. Og så kom lige dyr med. Ja, så havde jeg sådan en latex monster, jeg havde købt i en legetøjsbutik i Holland og sådan noget. Og så købte vi sådan noget grøn slime og sådan noget der. Det må vi have herinde. Hver gang der er noget at gå galt på et program, så er der noget med noget grønt slime og noget hallo. Kim, du har en video og en pladebutik. Er det, som Charlotte spiller i Squirm, er det så death metal, det som hører til splattervideoen, altså musikgenren? Nej, det er det ikke. Det er det ikke. Death metal er det øjeblikkelige mest rabiate udtryk for metalmusikken. Og det vil sige, det koncept, som mange death metal band, det er ikke alle, men en del death metal band bruger, det er simpelthen, de tager afsæt i splatterfilmgenren. Og bruger, tekster og inspiration derfra i det tekstlige univers, og så spiller de så den mest, maskinsavs, motorsavs lignende musik. Kan man danse til det? Det er sikkert prøvet, det kan man sikkert også, men det gør man normalt ikke. Kan du lide det? Ja, det kan jeg. Altså det er igen det, jeg vil aldrig have tippet dig til det. Hvis vi var ude at danse en aften, og jeg skulle forære dig en øl, så ville jeg aldrig tro, du var til sådan noget der. Nej, det er muligt, det er muligt. Forære dig en øl, hører som om det var forære dig en pengekist. Nå, ja. Hvorfor tror du, altså, er det et aggressivt udtryk? Hvorfor er folk vilde med splatter? Er det ikke virkelig boomet herinde? Er de det? Er de vilde med splatter? Det tror jeg. Jeg tror, medierne har for nylig opfundet splatterfilmen. Eller splatterbegrebet, ikke? Ja. Altså mener, den moderne splatterfilm er mindst 30 år gammel. Ja. Samtidig, det jeg tror, der måske er kendetegnet for, at medierne nu kaster sig over det, det er fordi, den har flere forskellige fremtrædelsesformer. Det er ikke kun filmen, det drejer sig om mere. Der er også kommet en splatterlitteratur, og der er kommet musikken, og der er kommet tegneserier. Mm. Det vil sige, at dens fremtrædelsesform er meget mere markant, end den måske har været nogle år. Men det til trods for, at splatterfilm er i krise. For der bliver rent faktisk ikke lavet særlig mange gode splatterfilm lige i øjeblikket. Og derfor er det sådan lidt barokt, at medierne som sådan kaster sig over genre. Vi har jo lige fået øje på det. Vi er jo ikke nede at grave. Det kan du ordentligt. Men fanden, har jo ligget der i 30 år. Altså, hvor har I været henne i 30 år? Ja, det ved jeg, men jeg er blevet født for 30 år. Ja, okay, men der har været andre jeg før end dig. Jeg må lige ind på sofaen, ja. Nu prøver vi at fortælle folk, hvad det er for noget. Ja, ikke? Det er også okay. Og så jeg vil godt høre, hvorfor tror du, at døden bliver behandlet så respektløs i de der splatterfilm? Det er, fordi døden er det sidste tabu i den civiliserede vestlige verden, såkaldt civiliserede verden. Sex er ikke noget tabu længere. Det har vi vendet os til, at det bliver kastet ud i hovedet på os ved hvilken som helst lejlighed. Og det kan du se på hvilken som helst kanal. Ja. Men døden er stadigvæk tabu. Og der har, splatterfilmen en høj grad for mig en mission, at den ligesom prøver på at få os til at forholde os til det her sidste tabu, ikke? Og viser det med total respektløshed, total anarkistisk og med stor humor. Stor humor, hvad siger du? Hvis det er forkert at sige, at folk er vilde med splatterfilm, fordi de fleste mennesker, der ser splatterfilm, bliver hængt ud, som om de er perverse eller småtossede. Og hvad er det? Altså folk kigger underligt på en, hvis man siger, at man kan lide splatterfilm, og de tror, man bliver voldelig af det og sådan noget. Og de siger, hvis man ja, siger, du er ikke også lidt voldelig, du trækker? Overhovedet ikke. Nå, det er godt. Altså det er det samme som at sige, at fordi Erik Påske, han lavede samlesæt som lille, så er han blevet limsniffer, altså det er jo... det er jo lige så sort, som at sige, at jeg går ud og slår en ned, fordi jeg har set en splatterfilm. Ja. Jeg synes også, at de fleste i... medierne har ligesom pustet det hele op og siger, at splatterfilm, det er en genre for sig selv og sådan noget. Og egentlig så er det jo faktisk, det er næsten alle film nu til dags, der har en splattersekvens af en eller anden art. Der er selvfølgelig flere film, der er mere splattede end andre, men man kan ikke sådan, synes jeg, tale om en genre for sig selv, ikke? Fordi de film, de handler ikke kun om blodet, vel? De handler også om noget andet, ikke? Så blodet, det er bare et element i filmen, ikke? Så de fleste af de har nok set en splatterfilm, de kan lide, hvis man sådan går i ekstremer. Aha. Altså, er du enig i det, som Kim siger, at vi ikke har noget boom? Ja, inden for splatterlitteraturen tror jeg, boomet har været. Det, som der i øjeblikket er et kanonboom indenfor, det er det seriøse, gys og horror fiction. Og det, som jeg kan mærke, nu står jeg til daglig boghandler og sælger bøger, det er, at den genre, der er utrolig i vækst. Og med udnævnelsen af Stephen King som danskernes yndlingsforfatter i år, der kom der simpelthen et kanonboom, som absolut ikke har toppet. Og det, vi snakker om før, at kvinderne, eller pigerne sådan set ikke var så meget for det. Det passer i hvert fald ikke, hvad angår gyserlitteraturen, fordi der er utrolig mange piger, der indvender sig der. Hvordan kan de gå ned i cykelskuret bagefter, når de har læst sådan en hyggelig bog, eller se sådan en film der? Jamen altså, gys og horror er jo ikke værre end en anden fiktion. Gys og horror-genren, grund til, at den er så populær, måske også, fordi du får alle ingredienser på en gang.
nu tager du tøjet af, og så får man måske lyst til at tænke på sex eller noget andet, ikke også? Men altså, i gyser horror-genren, der har du kærlighed, sex, had, mor, og alle ingredienser blandet sammen frem for en normal novelle, hvor du kun har en enkelt kærlighedsfrekvens hele vejen igennem. Du er radiovært og har sådan nogle programmer over hele landet i lokalradioerne, ikke? 65 jo. Stationer, det er meget imponerende. Og der fortæller du dine lytter om det nye, det der rører sig både inden for litteratur og gyserfilm og sådan noget, ikke? Ja, det er et radioprogram omkring bøger, der sendes. Ja. Og... Men så skal jeg også, du er også redaktør af Det Onde. Hvad er det for noget? Det er et gys- og horrorblad, der anmelder nye og omtaler nye og aktuelle bøger og film. Og der er ikke så meget splatter i det, fordi det er altså den seriøse behandling af den måde, der er. Så den scene, vi så før fra Motorsavsmassakren, den vil jeg aldrig kunne få omtale i det blad. Hvorfor? Fordi at den er far out, altså den er for langt ude til, at den hører hjemme. Hvad så med TV-avisen? Kunne den få nogen omtale i det blad? Altså, gys og horror, det kan man godt kalde en virkelighedsflugt i nogle tilfælde, fordi at når man ser TV-avisen, så ved man, at det er virkeligt, og så ser man billeder fra Jugoslavien, og det er absolut ikke behageligt at kigge på, men hvis man derimod læser en gys- og horrorbog, eller ser, lad os så sige sådan en splatter scene der, så ved man, jamen det er kun film, og det er ikke virkeligt. Det er langt værre at se TV-avisen, end at læse en gys- og horrorbog. Mm-hmm. Må jeg lige høre, fordi det er sådan lidt kuriøst, men du har interviewet ham der, Steven der, ikke? Jo, ja. Så. Var du ikke bange? Overhovedet ikke. Hvordan er han? Jamen han er utrolig humoristisk, og så snakker han meget... ironisk, sådan at han siger en masse ting, som man så opfanger, og han kan godt lide at tale sort, hvis man kan udtale det sådan. Stephen King. Hvor siger han for alle de der frygtelige historier fra og idéer fra? Ja, det spørger alle sammen ham om, og han er dødtræt af det spørgsmål, men han aner det simpelthen ikke. Men han har jo tidligere skrevet under et pseudonym, Richard Bachman, og han har lavet en bog, der hedder The Dark Half, det er også den, som er vist på t-shirten, og der er det, han gør op. Det er den eneste bog, som hans kone i øvrigt ikke kan lide. Han skriver om en anden personlighed, han har inde i sig. Altså, det kan jeg sandelig godt forstå. Det er altså... der nævner han, at folk har et dobbelt personlighed, som i det tilfælde her, så for at komme af med den, så begraver han hjemme i baghaven, og så viser det sig, at den person, som selvfølgelig ikke eksisterer, opstår faktisk som en person. Og det får man så det, vi hørte før herover, om at I ikke er voldelig, så det er I nok alligevel, hva'? absolut ikke. Hvad vil du sige? Jeg vil sige, at der er faktisk en i det der blad, der hedder Stjernerne, der var der på et tidspunkt her for nylig en artikel, der sagde, at hvis man er født i perioden fra 67 til 71, og der hører jeg blandt andet under resten af dem, der næsten er i bladet, så har man, hvis man ser den her slags film, senere lyst til at gå ud og føre det ud i livet. Det må endelig holde op med. Hvad vil du sige? Det passer ikke. Det er bare de gammeldags spøgelser, der kommer tilbage. Er det rigtigt? Ja, vi har da altid læst sådan nogle. Altid. De var i Ota Solgrøn i gamle dage. Ja. Gæst og ulykker. Ja, det var god. Ota Solgrøn. Ja. Altså, man kan jo også sige, at splatterlitteraturen, hvis man nu kalder den splatterlitteratur, den er jo heller ikke ny, vel? Fordi hvis man kigger på Odysseen og... Hvad hedder det, Ødipus og dem, så der sker der jo de vildeste ting der i med øjne, der bliver prikket ud af væsler, ikke hvad? Så det er jo ikke ny, det er jo ikke ny overhovedet. Det er ikke ny. Bibelen er ultimativt splatterbog, altså. Der løb bedstemor. Nå, Rikke, jeg skal lige præsentere dig, fordi du har skrevet et universitetsspeciale om splatter. Om gyser, vil jeg sige. Om gyser. Gysergenren. Aha, og der er indgår splatter også. Ja. Nå, og hvad kunne du finde på at kloge ting at skrive om det? Om kloge ting? Jeg vil hellere sige, at... da jeg startede på det, der havde jeg ikke læst en eneste gyserbog. Jeg havde stort set ikke set nogen gyserfilm. Og jeg havde sådan en fordom om, at det man egentlig, det mange folk tror, synes jeg, at det er voldeligt, og det er forrående, og det er dårligt og underlødigt og alt muligt. Og jeg fandt ud af, at jeg synes, det var enormt spændende og meget udfordrende. Og meget af det er skidegodt. Virkelig velskrevet og velspillet og flot filmet og sådan noget. Og jeg synes for det første slet ikke, det handler om død. Er der noget, gyset ikke handler om, så er det død, det synes jeg ikke. Jeg synes egentlig, okay, det er nok meget provokerende, men jeg synes kun, det handler om sex, og så handler det om at konfrontere nogle sider af sig selv. Og hvis man lægger mærke til det, så er de der folk, der render rundt og dolker, ikke? Det er næsten altid mænd, og ofrene er altid smukke unge kvinder, der ligger med blottet lår, ikke altid, men meget tit, ikke? Og det tror jeg, det er sådan et seksuelt forhold, som... mange mennesker egentlig fantaserer om, og det tror jeg ikke, at der var nogen, der ville sige,
Men altså, jeg tror, det er sådan et sort spejlbillede af vores seksuelle dimension. Og jeg tror det også, det hænger sammen med det her splatterboom, ikke? Det er kommet samtidig med, at der var erotikmesse og sex på forsiden af BT hver fredag og sådan noget. Jeg tror, det hænger meget sammen. Om Liske, hvad vil du sige, Kim? Jeg siger, altså, det er da nok rigtigt nok, at der kan være undertrykt seksualitet, som kommer til udtryk i splatterfilm. Men jeg synes, det er lidt flot at sige, at det ikke handler om døden, rent faktisk. Og samtidig, så ved jeg ikke, altså det der, nu snakker du igen om splatterboom. Jeg mener ikke, det er der. Jeg mener, at det er et fiktivt boom, forstået på den måde, at det er et udtryk for mediernes interesse for tingene her nu. Men det er der ikke reelt. Det, der er sket, det er, at splatter havde ikke nogen genre, hvor den var henne før. Altså den var for sig, det var lidt diffus, hvor skulle man placere den henne. Nu er der kommet inden for alle bogreoler og filmreoler noget, der hedder horror fiction. Hey. Og det er derfor, at alle så får øje på den nu. Men altså, det er det seriøse gys, og det er velgennemtænkte. Eller de velgennemtænkte film, der vil overleve fremover. Sådan er det jo altid. Det er altid kvalitet, der den sidste ende sejrer. Men altså, horrorfilm er lige så gammel som filmen. Og Ota Solgren. Ja, jeg mener i høj grad, at horrorfilm og splatterfilm er moderne folkeeventyr. Det er jeg helt enig i, for øvrigt. Ja. Sådan noget som Lille Claus og Store Claus, ikke? Det er jo simpelthen med øksehugger og alt muligt. Okay, Rik, vi kommer tilbage om lidt, og der skal vi møde Bo. Han er fra Kristelig Lytter og Fjernsagerforening, og han mener, at man kan tage skade af at se splatter. Hej så længe. Jeg sætter lige det her plaster på. Pusling, velkommen tilbage til Synøves. I aften handler det om splatter. Og der skulle nøde. Fordi Pusling er nemlig den klogeste uden Danmark. Den har så meget hjernemasse, så hvis det splatter ud over det hele, så bliver jeg bare så ked af det. Så Pusling, du tager det ikke af, vel? Jeg kommer, skal være en sød pige. Hjernepige. Sådan. Nå. Og velkommen til dig, Bo. Undskyld, jeg roder herovre hos bedstemors. Ja, nu kan Pusling lige tage lidt plaster, hvad den har, ikke? Du er i Kristelig Lytter og Fjernsagerforening. Jeg kan ikke engang sige det der lange. Nej, det er besværligt ord. Ja. Sig KLF. KLF. Velkommen til KLF's nære radio. Nå, hvad synes du om splatter? Jeg synes, splat er plat. Det er udtryk for, at nogle filmfolk kan ikke finde på at udtrykke følelser, kan ikke finde på at udtrykke med menneskelige forhold, sådan der er mere nuancerede. Så må man finde på en masse special effects i stedet for. Du mener altså, for længst er splatterfilmskabernes jernmasse splattet ud? Ja, faktisk. Fantasiløshed er det udtryk for. Jeg synes, det mest triste omkring splat og special effects, det er, at det trænger ind i alle mulige genrer. Ikke bare gyserfilm, men alle mulige genrer film. Der putter man flere og flere special effects ind, i stedet for at fortælle historier om mennesker. Nu fortæller man om uhyre, man fortæller om kunstige personer osv. Hvorfor fortæller man ikke noget om virkeligheden og om rigtige mennesker? Mm-hmm. Hvad er virkeligheden for dig? Sådan meget kort? Det kan man ikke sige kort, ja. Nå, okay. Det er virkeligheden, det er, at den ikke er kort. Ja, netop. Men hvor mange splatterfilm har du set selv? Mellem 7 og 10. Det var da mange. Ja, og jeg kan se i de rigtige splatterfilm, nu har der også været nævnt gyserfilm. Men lad os sige, at splatterfilm er en afart af gyserfilmgenren. Så synes jeg jo, at det er ret monotont at se splatterfilm. Man kan roligt regne med, at når den ellers er kommet i gang, så går der cirka sådan 3-8 minutter imellem hver special effects, mellem hver lemlæstelse, hver drab, eller hvad det nu er, der skal foregå. Opløsning af kadaver og sådan noget. Hvorfor har du så set 7-8 stykker? Det er jo mange, hvis du synes, så, altså. Jamen, jeg må vide, hvad jeg taler om, ikke? Ja. Og desuden har jeg et bidjob, hvor jeg skal tjekke nogle filmstuderende af. Mm-hmm. Har du noget med censur at gøre, det har du ikke noget? Nej. Hvad du siger, Rikke? Jo, jeg vil sige, at han er censor, så det vil også en lidt at gøre med censur. Ja. Altså, har du været Rikke censor? Nej. Nå, okay. Hvor ved du så fra, han er censor? Fordi det fortalte han. Nå, okay. Så hvad gør du? Hvad er du censor i? Filmvidenskab. Altså, jeg er med til eksamen, når nogle af de filmstuderende skal op i filmanalyse eller filmhistorie. Mm-hmm. Men kan du så ikke selv lige gys overhovedet? Jo. Jeg er en stor Hitchcock-fan. Jamen, er det ikke bare så, hvad siger du, Kim, er det ikke bare en afart, eller altså et nyt lille barn, der er kommet på den der filmstamme, splatterfilmen? Jo, det kan man sige. Det er jo sådan det ekstreme udtryk for horrorfilmen. Og nu ved jeg ikke, om man kan tage 7-10 værende sådan noget særligt, undersøgelsesmateriale i forhold til at se splatterfilm, men selvfølgelig set i forhold til, hvor mange mennesker der er her i dag, som ikke har set ret mange splatterfilm, så er det selvfølgelig imponerende, men altså, det er jo ikke noget, vi andre gad at beskæftige os med. Hvor mange har du set?
Ah, det har jeg ikke talt på, men det er mange. Hvad er mange? 50? Nej, det kan jeg ikke gøre det. 500. Så måske 500. Mere, ikke? Men altså, jeg har set horrorfilm lige fra, jeg var en lille dreng. Og det er som sagt, jeg mener til forskel fra Bo, at splatterfilm er det mest kreative filmudtryk i øjeblikket. At den så også samtidig er i krise, det er sådan en anden sag. Men det er jo blandt andet fordi, og der har Bo jo ret, at mainstreamfilmen, filmen på de store budgetter med de mere pæne historier, det er klart, at der er i øjeblikket en tendens til, at de bliver mere voldelige. Som hvad for en film? Ja, man kan se Cape Fear, man kan se Silence of the Lambs, og nu er det jo god tone, fordi nu går de ligefrem hen og vinder Oscar på halvdårlige film. Ja. Jeg ved altså også, at din 17-årige søn er også vild med splatter, og din kone, det er altså det, I laver. Nej, det er ikke det, vi laver. Nu er det sådan, at vi ser, nu er han for øvrigt 18 år. Men nu er det ikke det, vi laver, forstået på den måde, at vi har altid set mange film hos os. Og vi ser masser af film, og det er kun en del af de film, som er splatterfilm. Ja. Og det har vi det fuldstændig fint med. Og samtidig har det også betydet, at vi har været med til at tage initiativ til at lave en forening, der hedder Something Weird, som har til formål at fremme horrorfilmen. Og ligesom forsøge at sige, at vi vil godt være vores interesse for splatterfilm og horrorfilm bekendt. Vi er ikke de her underlige, perverse, mærkelige mennesker, som nogle andre tror, vi er. Vi er så røvnormale og kedelige, at det gør ondt. Nå, og så bor vi måske i virkeligheden, er det dig, der har det dobbeltliv, det er de andre ikke har. De ser bare filmene. Det er dem, der er skabt horrorfilm. Ikke? Vi andre tør godt stå ved det. Skal det forbydes, splatterfilm? Ikke generelt. Jeg er ikke imod generelle filmforbud. Det er klart, der vil være børn, og måske også ældre, som vil blive skræmt af splatterfilm. Men de fleste tager det jo som en sport. Jo mere man kan tåle, desto bedre. Men er det ikke noget med, at børn kan bare gå ned i videobutikker og lege, hvad for en videofilm de vil? Jo, hvis vi skal til at tale filmcensur, så er den jo ikke særlig effektiv for tiden. Fordi den gælder kun biograffilm. Mm. Og man kan sige, at det er lidt komisk, det er lidt absurd, at den ikke også gælder videofilm. Enten skulle den væk, eller også skulle den være effektiv, og det vil sige, så skulle den gælde både biograffilm og videofilm. Mm. Jeg har egentlig en kommentar til noget af det, du sagde før, som jeg synes er lidt mere spændende end censur. Du sagde, at de her film har ikke noget at gøre med virkeligheden, og hvorfor beskriver man ikke den? Og det synes jeg egentlig er helt forkert, fordi halvdelen af vores virkelighed, det er fantasien. Og det skiller de her film jo på en fremragende vis, hvor den, mener jeg, lader os konfrontere sider af os selv, som kommer fra drømmene og fra vores mareridt. Hvis du og det tror jeg, det er meget sundt. Ja, hvis du tænker på gyserfilmerne der, så kan jeg nej, godt... Nej, jeg tænker også på splatterfilm. Jeg synes, at splatterfilm er en del af gyset. Jeg synes, de er for monotone. Og det samme tema er. Det er slet ikke enig i. Det er jo en smagsag. Det er en virkning. Når de virker sådan, så duer det jo ikke. Ej, jeg synes, hvis man ser på langt, det er mest af, hvad der bliver sendt af krimi og sådan noget soap. Det er da smadret monoton. Det er da død kedeligt. Det er jeg fuldstændig enig i. Men hvorfor skal vi have mere ensformighed? Hvad hedder du? Jeg hedder Svart. Svart. Ja. Før du sagde Svart, at Bibelen det var den største splatterbog. Er du enig i det? Det vil jeg ikke kalde. Folk bliver slagtet på stribe i Bibelen, altså. Der fortælles også hvad noget. Jeg siger, at der er mere end tonsvis af, jeg ved ikke, hvor mange special effects i de 10 bud. Ikke? Det er en gammel film, som han sikkert kender. Men til forskel fra splatterfilmene, så fortæller Bibelen også noget om forholdet mellem mennesker. Det gør splatterfilm også. Det gør splatterfilm og det passer ikke, der ikke er censur på splatterfilm i videobutikkerne. Det er rigtig nok, at små børn kan gå ned og lege med. Men også som virkelig dyrker splatterfilm, som vil have det hele ud af dem. Vi får dem i klippede versioner, og det synes jeg er langt ude. Så må de gøre en eller anden regel med, at det er svært tilgængeligt til små børn. Fordi vi går op glip af et par scener eller to, ikke? Det tager vi jo ikke skade af. Så vi vil selvfølgelig bare gerne have dem med. Det synes jeg er farligt. Vi siger, at vi lever i et frit land med fri ytringsfrihed. Det er lidt brud på. Men der er nogen, der rækker hånden, og jeg kan ikke se, hvor de er henne. Hvem er det, der vil sige noget? Kan I så stille jer op? Jeg skal sige noget. Ja, hvad vil du sige? Jeg vil i hvert fald godt sige, at det er ikke, altså når man ser, hvad Bo kalder en splatterfilm, altså lad os sige en gyserfilm, så er det ikke et spørgsmål, om man skal kunne holde til mest muligt. Det er et spørgsmål om at opleve nogle forskellige ting, ikke? Og jeg er stadigvæk imod, at man definerer splatter som en genre, men altså mere som et element, som kan fremstå mere eller mindre altså i større og større overflod, ikke? Eller større eller mindre overflod. Men jeg synes, at det ikke er et spørgsmål om at overleve sådan en film, eller tåle mest muligt, men mere at man tager det som en slags rutsjebanetur, ikke? Så man bliver underholdt og får et par sug i maven hele vejen gennem filmen. Ikke? Der findes selvfølgelig et dårligt film. Ja, din snakketræ. Hvad vil du sige? Jeg vil sige, at jeg giver Peter ret. Jeg synes, at det Bo han siger, at man skal
hvem der kan tåle mere og mere, det er helt forkert. Altså, det er en spørgsmål om at prøve sig selv af, hvis man ser en splatterfilm eller en gyserfilm. Og jeg vil stadigvæk holde fast ved, at dem af de fordomme om, at måske det skal forbydes eller ikke skal forbydes, og om effekter skal med eller ikke skal med, selvfølgelig skal det sendes usensureret til dem, der gerne vil se det. Og censur, det, ja, det er mit begreb. Hvad vil du sige? Kunne ikke forestille sig nogen, der ligesom takker over, hvis I ser de film der? Jo, hvad kunne du forestille dig? Hvis nogen, de havde et dårligt nervesystem, for eksempel, så tror jeg ikke, at de vil have godt af at sidde og se det vold og det blod. Vold, det er faktisk gaden hver dag. Jeg tror på, at de film, de er med til at få stærkt. Har du lige for nylig fået nogen på hovedet? Ja, det har jeg da. Hvordan kan det være? Det kan jeg godt se. Skubbet ind i et vindue, et glasvindue, og det splindrede, og så blev jeg sparket, mens jeg lå ned, og det hele det skete faktisk i løbet af nogle få sekunder, uden nogen som helst grund. Hvorfor? Jamen, var du til en fest eller hvad? Nej, jeg var bare hjem. Nej. Jeg ved ikke, om de mennesker, der gjorde det, der var to, der gjorde det, og ligesom kom løbende bagfra, der havde gjort det. Åh, piv. Altså, det kan vi altså ikke lide. Hvis I ser sådan nogle splatterfilm, må I gøre det. Og heller ikke, hvis I ser Olsenbanden. Vi vil ikke have det der vold. Ja, hvad vil du sige? Jeg vil godt sige, at jeg tror, at ideen med censur, at man har en aldersgrænse, er i hvert fald helt okay. Men man kan jo sige, at nu siger personen bagved, at man tager skade af at se de her film. Men altså, det er jo ikke sådan, at de er tvunget. Altså, det er jo ikke sådan, at vi bliver spændt fast til stolen og siger, nu skal I se det her. Altså, man kan jo vælge fra, hvis man har lyst. Hvad siger Rikke? Jamen, jeg vil sige egentlig to ting. For det første, så er det jo typisk unger på 13 år, fra 13 til 17 år, der leger alle de der film, for de er vilde med dem. Og det tror jeg er, fordi det er de der mørke sider af en selv, som man møder for første gang, så er man det vildt nysgerrig, og når det så står forbudt for under 16, så låner alle dem. Og det er jo frit slag, ikke? Og det er også nogle unge, der låner pornofilm, og det er sådan lidt den samme lyst, ikke? Nu skal man ud og finde det der, der er helt nyt, man ikke har mødt før, og det kan man så se på sin videoskærm. Og det tror jeg, det er meget sundt, fordi det er jo ikke noget, deres forældre forklarer dem om. Jeg vil godt lige aflive den myte om, at det er unge under 16 år, der ser splatterfilm. Det er noget vrøvl. Af flere årsager. For det første, så er der jo stadigvæk, selvom der ikke er censur i den forstand, så skal du altså kunne have et videokort til at leje din videobutik. Og det kan du altså ikke få, med mindre du er i hvert fald minimum 16. For det andet, de film, som de unge mennesker ser, det er actionfilm. Det er karatefilm. Det er ikke splatterfilm. Mm. Kim, du må komme tilbage med et øjeblik, fordi vi skal have nedlæg nu. Vi kommer tilbage med et øjeblik, og vi kommer tilbage med en mand, der får røget tungen ud med et piskeris. Hej så længe. Du er så dyr. Nå. Ja, velkommen tilbage til News. Det handler om splatter. Allan, nu er I ved at være færdige her med den her. Nu har jeg malet gelatine i forskellige kødfarver, og nu skal jeg slutte af med at lægge noget blod på. Pusling, der er ikke noget med at begynde at æde knæve i Gordon. Nu kommer det til at se drabigt ud. Er det rigtigt? Jeg har ligesom lavet sådan en bane, det skal køre ned af. Sådan der. Nu kommer det ned på tøjet. Kan det gå af, hvad? Det kan godt gå af, ja. Terror Worldwide står der. Skal vi virkelig have terror over hele verden? Jeg forstår det på din t-shirt, det kan jeg nok se. Det har vi jo allerede. Ja, det er ikke engang løgn. No. Det vil vi altså ikke have i Danmark. Der lukker vi døren for det, må I se. Sådan der. Hvad er det der blod lavet af? Jeg ved ikke, hvad det er lavet af. Det er i hvert fald ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt blod? Nå, det er ikke noget puslings hjernemasse eller noget? Det kunne måske godt være. Nå, hvad har du så gjort mere? Altså, det jeg har gjort, det er, at jeg har lagt et stykke på. Hvordan smager det? Ja, fantastisk. Det er salt. Nej, det smager da ikke godt. Det smager sådan noget gammelt snot. Nå. Det gør det. Det smager sådan noget salt snot, da man var barn, ikke? Det løber ud af næsen. Nå, hvad? Ej, det jeg har gjort, det er, at jeg har lagt et stykke gummi på Gordons ene øje, som skulle illustrere noget knogle. Og så har jeg lagt noget voks udenom, som skulle illustrere noget åben hud. Og så gelatine til sidst, som jeg har ligget og prikket lidt i. Så den får sådan en underlig senestruktur, kødstruktur. Og så er det blevet malet, og så er der her til sidst kommet blod på. Men hvor har du lært det henne? Altså, går man ned i kødbyen og får sådan et kødhoved, eller hvordan gør man det? Det kunne man jo godt gøre. Jamen, hvad har du gjort? Jeg havde interesseret mig meget for gyserfilm, set en masse splatterfilm og sådan noget. Så på et tidspunkt for 5-6 år siden, så tænkte jeg, at jeg ville prøve selv at arbejde med det. Så jeg gik ned i en forretning og købte nogle gummimaterialer, gips og ler og lidt af hver. Og så eksperimenterede jeg mig frem til det. Ja, det ved jeg godt, men altså, hvordan ved du lige præcis, at jeg ser sådan der ude indenunder, hvis du river et lunds af? Så kan man gå ud og kigge på lægebøger og sådan ting. For det har du gjort. Igen lige en kæreste for mig, det må jeg sige. Allan, det er lige en kæreste for mig.
Velkommen til dig, Knud. Nu skal vi se en video, du har lavet. Den hedder Ho. Ho? Nu skal vi klappe sådan en mesterværk der. Du har lavet den sammen med din gode ven Peter Peter fra rockgruppen Sort Sol. Ja. Men hvad er det for nogle hjerner? Er det ikke nogle syge hjerner, der finder på det der med, at en tunge skal rives ud med en håndmixer? Noget? Det ved jeg ikke. Altså, vi vil bare prøve på at lave, som de siger, splatter element af andre film. Ikke? Gad vi ikke lave hele filmen, så vi lavede bare splatter elementet, og så satte vi det pænt sammen og gik i gang med det her. Vi havde absolut ingen penge på det tidspunkt, så der var ikke noget så med voks og silikone og den slags ting, så vi begyndte at opfinde det selv. Blodet, det hvad var... Hvad kostede sådan en video, må lige høre det? Hvad den kostede? Ja. Jeg tror, vi havde omkring 300 kroner til sammen, når vi skillingede sammen. Og så måtte vi ud og købe for det. Så tungen, det blev et stykke lever, vi købte. Og hjernemasser, det var bønner i tomat, blandet med hytteret. Og det fungerede ganske godt. Uha. Så. Og hvordan har I lavet de der øjne, som bliver hævet ud? Jo, men det var, der står så nogle automater udenfor, nogle købmænd, og der kan man komme en krone i, så kan man få sådan nogle kugler. Og der var der var øjne imellem, men vi blev nødt til at købe, jeg tror, for omkring 8 kroner, før vi fik to øjne. Nå. Jeres film har været vist i mange lande. Den er lidt længere, den er 3 minutter, ikke? Jo. Og den er fra 1989. Ja. Ja. Du har lavet en hel del siden, ikke? Jo, jo. Ja. Men den har fået ros for i mange lande, hvor den har været vist. Hvad er den har fået ros for? Hvad? Dens genialitet. Jeg ved det ikke. Nej. Hvad den har fået ros for? Altså fordi den samtidig med at være splatter, er et poetisk mesterstykke. Ikke? Og den tager vældig meget grin. Gør grin med den samtidig. Ikke? Altså hvor Peter siger hov, og altså, ja. Nu går jeg alene ud i skoven. Ja. Og man ved godt fra splatterfilm, at man bare ikke skal gå alene ud i skoven. Og, bliver du seksuelt, vi sagde før tidligere om at blive seksuelt stimuleret af de der motorsave og øjne og blod og sådan noget. Bliver du det? Ikke spor, ikke spor. Altså, den går mig til hovedet, men den går mig ikke til underlivet. Det var da kedeligt. Det er da altid rart, at den ikke går til underlivet, men jeg synes, den scene, som man ser det, jeg synes, det er direkte plat, og det er det, som jeg kalder useriøs. Og det er vel sådan, i det blad, som vi laver, vil aldrig kunne finde plads til anmeldelse af sådan nogle slags der. Det hører ingen sted hjemme. Hvad synes du, det er, Knud? Det var den anmelderen, der talte. Nå, jamen, jeg har aldrig læst hans blad, så... jeg tror også, det vil kede mig, hvis jeg skulle i gang, så... Ja. Erwin, der er vi allerede inde. Du er stor succesforfatter i Danmark med gys og gro og science fiction, alt muligt, ikke? Jeg ved ikke, om jeg er nogen særlig stor succes. Om der er mange, der læser det, ikke? Ja, der er vel nogle stykker. Ja, nå. Og du er anmeldertræt, er det ikke rigtigt? Nu begynder vi allerede her at anmelde lidt. Nej, altså, kritikken har jo altid en tilbøjelighed til at være lidt bagefter. Kritikerne vil jo gerne se sig selv som kunstens fødselshjælpere, men for det meste er de jo dens bedemænd.
De har altid noget godt at sige om afdøde, ikke sandt? Mm. Men de levende, det ligesom, falder ligesom uden for deres fagområde. Det gælder selvfølgelig også splatter-genren, eller som det meget rigtigt blev sagt, mere nøjagtigt splatter-effekten. En hver tilføjelse til filmens formsprog går der noget tid, før kritikerne fordøjer. Der var også en gang, hvor en film ikke kunne være kunst, hvis der var lyd på. Men det var kun stumfilm, der var god kunst. Mm. Senere blev det farveren, det gik ud over. Det har jeg vist ven her til. Må jeg lige introducere Ebbe, fordi Ebbe Iversen, du har været i... Ja, altså, jeg vil gerne sige alle jeres navne. Undskyld. Ebbe, du har været 25 år, så har du været filmanmelder i 19 på Berlingske Tidende. Er du kunstens bedemand? Det håber jeg sandelig. Du har sort tøj på, kan jeg se. Ja, sådan kunne jeg godt føle mig i gang med. Måske. Nej, det håber jeg sandelig ikke. Altså, når disse splatterfilm ikke bliver mere anmeldt i aviserne, end det er tilfældet, så er det en ganske banal og kedsommelig forklaring. Nemlig den, at vi jo i aviserne anmelder film, der har premiere i biograferne. Vi kan ikke overkomme at anmelde alle de film, der bliver sendt ud på video. Og da splatterfilm ikke har premiere i biograferne, men kommer på video, det er en meget enkel grund til, at de ikke i højere grad bliver anmeldt. Simpelthen. Det har ikke noget med fordomme eller bedemandsaktivitet at gøre. Har du set nogen af Knuds film? Det tror jeg faktisk ikke, nej. Har du set nogle splatterfilm? Okay. Så du har lige været ude af det støvede bedemandskontor? Det har jeg da. Altså, jo, selvfølgelig har jeg set splatterfilm, det er da klart. Altså, det er en filmtype, som jeg ser med betydelig foragt på, må jeg sige. Hvorfor? Modsat til synligheden er der andre her. Jamen altså, det er ikke helt enkelt, fordi samtidig med at jeg foragter den stil, så vil jeg gerne selv se en splatterfilm en gang imellem. Og så må jeg være konsekvent også foragter mig selv, ikke sant? Eller en side af mig selv, som gerne vil se. Jeg tror, det er meget enkelt. Altså, hvis folk er liderlige og ikke kan finde på noget bedre, ikke sant, så går de ind og ser en pornofilm. Og hvis folk er blodtørstige, så ser de en splatterfilm. Jeg mener, når man ser splatterfilm, så fodrer man sin indre svinehund simpelthen. Og det synes jeg også er okay, for det er jo en ret frisøjende måde at fodre den på. Det, der irriterer mig, det er, når folk så begynder at intellektualisere og bygge teorier op om, at splatterfilm, den er nyskabende, og den er genresprængende, og den er revolutionær, og den er æstetisk, og jeg ved ikke hvad. Og jeg siger, at det er blålys, og det er røgslør, og det er camouflage, som skal bortforklare, man skal have svinehund derinde fodret, så ikke lærer det. Hvad siger du om det, Erling? Altså, jeg må jo vende tilbage til, hvad der tidligere blev sagt, at der findes ikke nogen splatter-genre, der findes en splatter-effekt. En splatter-genre skulle jo omfatte, så må man nok sige, ret forskellige film, som Motorsavsmassakren, The Godfather, Panserkrydseren Potemkin. Det vil selvfølgelig være meningsløst at have en sådan genre. Der findes en splatter-effekt, det vil sige, at der findes en realistisk blodsudgydelse. Så kan man jo altid diskutere, om film skal være realistisk eller ej. Hvis man virkelig i fuld alvor mener, at realistiske film er noget bras, fordi de er realistiske, så skal man selvfølgelig også lov til at mene det. Mm-hmm. Knud, jeg ved, at du har arbejdet på et hospital en gang og været ved siden af de der senge, hvor folk var meget syge. Hvad det hedder det der? Jeg arbejdede på neurokirurgisk intensiv på Rigshospitalet. Ja. Og, er det der, du har fået alle dine blod i? Nej. Jeg så det, og jeg ved ikke, man vender sig nok aldrig til det, men man får alligevel et forhold til det, som man betragter det som ret cool. Ikke? Altså, død er den endelige løsning. Det er det. Død er den endelige løsning. Godnat, og sov rigtig godt. Tak for jer. Nu stiller vi om til 3 minutters nyheder og en længere vejrudsigt.